TV-serien Mission Ledelse og bogen Mission Ledelse er tæt forbundet. Vi følger både i TV-serien og i bogen følger vi 5 spændende cases, hvor nogle modige ledere, som har store udfordringer, siger, vi har behov for hjælp for at møde de her store udfordringer. De rækker hånden op, og vi fra Mission Ledelse er så ude og tilbyder dem hjælp og giver dem noget konkret hjælp, som hjælper dem til at løfte de store opgaver, som de har påtaget sig. De 5 ledere, som er i bogen og som er i TV-serien, er hverdagens helte. Folk, som beder om hjælp for at klare en vældig stor opgave til vores allesammens gavn. Offentlig ledelse er en brydningstid. Der er store forandringer, krav om besparelser. Private ledere har også været igennem brydningstid, som følger hele finanskrisen. Man kan måske sige nu, med de eftervirkninger, der er i det offentlige også, med de krav om besparelser, de færre hænder, de flere ældre, betyder, at offentlige ledere er nødt til at gå ind og kigge på og sige, hvordan kan vi effektivisere, hvordan kan vi yde mere, men vi skal også samtidig sørge for, at det offentlige er en rigtig god arbejdsplads, hvor medarbejderne trives og har det godt, så vi kan bevare velfærdssamfundet her og i fremtiden. Gennem min karriere, hvor jeg har haft ansvar for både mindre afdelinger og helt op til 2.500 mand, der er der en ting, jeg har lært. Det er, at når man får medarbejdere med sig, når de arbejder, fordi de gerne vil opnå det, som man som virksomhed ønsker, når man har et fælles rejsemål, folk tager afsted, ikke fordi de skal, men fordi de vil. Og de følger en leder, fordi lederen giver dem noget værdi, så kan man få en ustoppelig kraft. Det er sådan traditionelt i vores samfund, så har der været en lang historie for, at hvis man bad om hjælp, så var det fordi, man ikke kunne selv. Og det er meget forkert, fordi der er jo ikke nogen af os, der er verdensmestre i alting. Der er ikke nogen af os, der bare kan mestre en hvilken som helst funktion til fuldkommenhed fra dag 1. Vi har alle sammen behov for at lære og udvikle os. Så det at bede om hjælp er jo en mulighed for at få andre til at støtte en, få andre til at komme ind og hjælpe med at udvikle en selv, så man kan blive endnu bedre. De bedste golfspillere i verden var heller ikke den bedste golfspiller dag 1. Caroline var heller ikke nummer 1 på verdensranglisten for 5 år siden. Hun har også fået hjælp. Vi har alle sammen behov for løbende at få hjælp. Dels til at holde spejlet op og se, hvor vi har behov for forbedringer, og dels til at få konkrete råd og erfaringer, og nogle gange også lige at få et klap på skulderen og få at vide, at det går rigtig godt.